år siden. Han skulle hænge her et eller andet sted. Ja, faktisk var han i hele 15 år formand for Folketinget. Nu må vi se, om vi kan få ham pillet ned. Teologen og venstremanden Sophus Høgsbro beskrives som en politisk taktiker, der yndede at sidde med sin kalot på hovedet og trække i trådene. Her ser vi et tidligere medlem af Folketinget, ovenikøbet en tidligere formand, som bærer hovedbeklædning. Hvad synes du om det? Jo, sådan gjorde man måske dengang, og jeg ved ikke, hvad anledning har bare den der, det er jo nærmest ikke en hovedbeklædning, sådan en kaskelot, eller hvad det hedder. Men hvad er forskellen på den her, lad os nu kalde det en kalot, som Sophus Høgsbro bag, og så det tørklæde, som Asmar, Enhedslistens folketingskandidat, vil have lov at bære på talerstolen? Jeg synes, der er en afgørende forskel. Vi er fremme i år 2007, og der er sket så meget i det danske samfund. Man kan vel sige, at billedet her er beviset på, at diskussionen om hovedbeklædning i Folketinget blev taget for over 100 år siden. Altså, han fik jo lov. Det kan man overhovedet ikke udlede, det du gør der, fordi det er så det, man gjorde dengang. Folketinget har ingen regler om hovedbeklædning, men i Folketingets forretningsorden står der, at formanden leder forhandlingerne i tinget og sørger for opretholdelse af god orden og en værdig forhandlingsform. Et hvert medlem er pligtig at underkaste sig formandens afgørelse angående ordnens opretholdelse. Og kl. 16 mødtes så Folketingets formand anno 2007, blandt andet for at diskutere tørklæde. I hele debatten om hovedbeklædning, hvad skal være din udmelding til præsidiet? Det er noget, folk selv afgør. Vi ved, at der er meget forskellige opfattelser og traditioner. Jeg er for eksempel vokset op i en generation, hvor alle kvinder gik rundt med farvede bleer på hovedet hele tiden. Den tidligere formand blander sig af naturlige årsager ikke i debatten, men med sin kalot har han måske været med til at skrive historie. Og Folketingets præsidium har netop afsluttet sit møde uden at komme med en afgørelse for eller imod tørklæde. DR sender hverken nyheder eller sport i aften. Også medarbejderne på P3 og Aftenshowet i videnskabsafdelingen samt flere regionalstationer har valgt at gå hjem i protest mod de store besparelser.